İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af, ved siden af, ved siden af, ved siden af. Dårlig, dårlig. Båd, båd. Badeværelse, badeværelse. Strand, strand. Fordi, fordi. Blive, blive. Bag, bag. Tro på, tro på. Tilhøre, tilhøre. Ved siden af, ved siden af. Bedre, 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 bedre. Mellem, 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 mellem. Bid, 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 bid. Mod, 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 mod. Block, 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 block. Blod, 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 blod. Blæse, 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 blæse. Sløv, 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 sløv. En anden, en anden, en anden, en anden. Publikum, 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 publikum. Bedre, bedre. Mellem, mellem. Bid,
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig
Kapital. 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 Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Kapital. Kapital. Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. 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 Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. Klasse. Klasse.
klasse, dygtig, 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 klatre, klatre. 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 Kyst. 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 Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Skak. Skak.
Skak. Skak. Kinesisk. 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 Chokolade. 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 Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. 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 Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Bliv ved. Bliv ved. Kopi. Kopi. Boble.
Boble. Forsigtig. Forsigtig. Juli. Juli. Pule. Pule. Cirkus. Cirkus. Klart. Klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. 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 Tælle. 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 Pa. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt. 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 Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker.
Ordbog. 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 Forskellige. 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 Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Dobbelt. Dobbelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. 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 Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. Nok. Nok.
Knock. Gå in. Gå in. Gå in. Gå in. Indgang. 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 Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. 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 Kunne. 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 Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8.
Ottende. Ottende. Forskel. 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 Dinosaurus. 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 Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. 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 Ønske. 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 Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv.
Støv. Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. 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 I frygt. I frygt. I frygt. I frygt. Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Favorisere. Favorisere. I frygt. I frygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. Først. Først. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter.
Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 Generelt. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst. Generelt. Generelt. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. Bestå. Bestå.
bestå, græs, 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 købmand, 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 dyrke, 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 vane, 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 halt, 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 håndtere, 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 mål, mål, godt, godt, karakter, karakter, bestå, bestå, græs, græs, købmand, købmand, dyrke, dyrke, vane, vane, halt, halt, håndtere, håndtere, høst, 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 favorit, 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 fransk, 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 venlig, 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 frustrerer, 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 yderligere, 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 hammer, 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 lommetørklæde, lommetørklæde,
Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. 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 Høre. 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 Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrerer. Frustrerer. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. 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 Tung. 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 Skjule. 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 Vandring. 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 Historie. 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 Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule.
Skjule. Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde.
barn, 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 køkken, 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 kieling, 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 wer Gott, wer Gott, wer Gott, wer Gott. Sø, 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 sprog, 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 sprog. Basketøj, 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 dogen, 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 dogen. Lade, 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 begrænse, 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 begrænse. Barn, barn, køkken, køkken, kieling, kieling, wer Gott, wer Gott. Sø, sø, sprog, sprog, basketøj, basketøj, dogen, dogen. Lade, lade, begrænse, begrænse, linje, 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 linje. Lyt, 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 låse, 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 låse. Hovedpine, hovedpine, hovedpine,
Hovedpine. Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 Måde. Måde.
måde, måde, marts, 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 marked, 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 lægge, lægge, liv, liv, ensom, ensom, masse, masse, heldig, heldig, maskine, maskine, gal, gal, måde, måde, marts, marts, marked, marked, gifte, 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 kan, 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 betyder, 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 medicin, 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 nævne, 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 midten, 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 magt, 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 sind, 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 gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af, øjeblik, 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 gifte, gifte, kan, kan, betyder,
betyd medicin medicin nævne nævne midten midten magt magt sind sind gå glip af gå glip af øjeblik øjeblik penge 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 bevægelse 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 bevæge sig bevæge sig bevæge sig bevæge sig film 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 skal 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 søm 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 brug for brug for brug for brug for nabo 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 nervøs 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 aldrig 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 penge penge bevægelse bevægelse bevæge sig bevæge sig film film skal skal søm søm brug for brug for nabo nabo nervøs nervøs aldrig aldrig
avis, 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 pen, pen, pen. Pen. Ingen. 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 Højlydt. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Moderne. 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 Avis. Avis. Pen. Pen. Ingen. Ingen. Højlydt. Højlydt. Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne. Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Blæksprutte.
Blæksprutte. Tit. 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 Kun. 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 Bestille. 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 Ein. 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 Parke. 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 Smerte. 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 Mest. Mest. Støjende. Støjende. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Parke. Parke. Smerte. Smerte. Palæs. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede. Billede.
billede, billede, stykke, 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 stykke. Plade, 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 palads, palads, omforladelse, omforladelse. Forældre, forældre, passer, passer, fred, fred, perfekt, perfekt. Pluk, pluk, billede, billede, stykke, stykke, plade, plade. Digt, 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 digt. Populær, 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 populær. Kartoffel, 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 kartoffel. Øve sig, øve sig, øve sig, øve sig. Foretrække, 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 foretrække. Præmie, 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 præmie. Offentlig, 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 offentlig. Trække, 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 trække. Elev, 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 elev. Skubbe, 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 skubbe. Digt, digt. Populær, populær. Kartoffel,
Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Kvarter. Kvarter. Purdi. Purdi. Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt.
Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Jordnød. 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 Skrald. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. Klippe. Klippe.
klippe, rulle, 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 rose, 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 uhøflig, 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 siv, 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 sejle, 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 saltet, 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 genoprette, genoprette, vend tilbage, vend tilbage, ræk, ræk, klippe, klippe, rulle, rulle, rose, rose, uhøflig, uhøflig, siv, siv, sejle, sejle, saltet, saltet, gemme, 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 tidsplan, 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 videnskab, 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 krasse, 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 sekund, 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 synes, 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 dem, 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 tjene, tjene,
Tjene. Tjene. Flere. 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 Form. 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 Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Dømme. Dømme. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. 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 Hylde. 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 Skinne. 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 Skyd. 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 Kort. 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 Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne.
Skinne. Skyde. Skyde. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. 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 HR. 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 Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 Siden. Siden. HR. HR. Sæd. Sæd. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søn. Søn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så.
jord, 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 ro, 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 sæk, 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 sal, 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 skræmt, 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 syvende, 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 noget, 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 et eller andet sted, et eller andet sted, et eller andet sted, et eller andet sted, snart, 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 sur, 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 jord, jord, bro, bro, sæk, sæk, sal, sal, skræmt, skræmt, syvende, syvende, noget, noget, et eller andet sted, et eller andet sted, snart, snart, sur, sur, plads, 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 ulv, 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 tale, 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 brug, brug, brug,
Bruge. Edderkop. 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 Spredet. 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 Ion. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Ion. Ion. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. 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 Strejke. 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 Dum. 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 Sådan. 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 Solrig. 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 Lever. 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 Sød. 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 Svinge. Svinge.
Svinge. Svinge. Bor. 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 Tage. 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 Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. Dum. Sådan. Sådan. Solrig. Solrig. Lever. Lever. Sød. Sød. Svinge. Svinge. Bor. Bor. Tage. Tage. Smag. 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 Underviser. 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 Fortæl. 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 Forfærdeligt. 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 In. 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 Teater. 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 Tyv. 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 Tænke. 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 Dette. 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 Selvom. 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 Smag. Smag. Underviser. Underviser. Fortæl.
Fortælle. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. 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 Mavepine. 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 Kaste. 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 Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej.
Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Tillid. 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 Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. Disse. Tur. Tur. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Forstå. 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 Universitet. Universitet. Universitet.
Universitet. Ked. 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 Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. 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 Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? Hvor?
Hvor? Hvor? Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. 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 Uden. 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 Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Endnu. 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 Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Tandpine. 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 Tunfisk. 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 Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undrer mig.
Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu. Ung. Ung. Zigzaglinje. Zigzaglinje. Tandpine. Tandpine. Tunfisk. Tunfisk.